Ja, god aften og hjertelig velkommen til Danmarks Radios nyeste spareprogram, Fatal 22, lige nu. Hvor undertegnet, som så vanligt, er deres vært, Gregos, Dian, Holmfeldt. Ja, og så er der mig. Mig og mig, kun mig, Jarl Gris Mikkelsen. Ja, og jeg vil gerne have lov til at præsentere den første kunstner, vi har her i Fatal 22 lige nu, her i aften. Det er en kunstner, som altid har betydet meget for mig. Jeg har altid haft en meget stor oplevelse, når jeg har set ham. Ja, nu handler du ikke kun om mig, det er jo ikke fredagsåben, det her, vel? Det er Fatal 22 lige nu, hen til kommunen, tilbage igen og frem og tilbage lige langt. Mine damer og herrer, her kommer han, Paul Dissing. Se hvilken monster, mor er rød og rund, hun er gået i bad. Nu bliver vores far sgu glad. Sæbe noget af det bedste man har, og en læge er kaffen klar. Der er et vers endnu. Nu kommer mor ud, rynket med jordbærtøj, ligner en nyskoldet gris, og så helt uden gebis. Tjernes jask, vi har ingen samovar, har en læge. Har vi lige igen. Er kaffen klar? Tak, tak. Mange tak. Ja. Hvad sagde jeg? Hvad sagde jeg? Ja, og den næste, vi har her i Fatal 22 lige nu, er en politisk gæst. Det er formanden for Radioaktiv Lytterkomité, og folketingsmedlem Erhard Jacobsen, som sidder over i snakkehjørnet. Gregers, er du klar til interviewet? Ja, Erhard Jacobsen, de har jo engang sagt... Nej, det har jeg aldrig nogensinde sagt. Jo, forstår man nu ret, de har engang sagt... Nej, det har jeg aldrig sagt, og det er det, som vi går til valg på i Centrumsdemokraterne. Aha, de mener altså, at vi får valg. Det har jeg aldrig sagt. Jo. Men det kunne egentlig være meget spændende at få uddybet, hvad de egentlig mener med valg, når de står der og siger det. Jo, nu var det nu dem selv, der begyndte at tale om valg. Se, det er typisk for Danmarks Radios medarbejdere, der afbrød deres ofre, bare fordi de ikke har lige præcis den samme politiske overbevisning, som den enkelte medarbejder har. Og det rager den enkelte medarbejder en kæft, hvad der egentlig bliver talt om i interviewet. Det er da simpelthen at gøre forskel på folk. Nu skal jeg selvfølgelig ikke nævne navne. Jeg skal ikke nævne navne, men Gert Petersen, han fik lov at sidde og ævle i en halv time. Ja, men... I sidste uge, det er at gøre forskel på folk. Det vil jeg simpelthen godt våge at påstå. Jeg har lige været en tur i Sydafrika. Jo, men... Jeg har lige været nede i Sydafrika på en politisk rejse. Og dernede, der har man... De siger ganske vist, man har det her apartheid, eller hvad ved jeg ikke. Men der er ikke nogen, der gør forskel på nogen som helst dernede. Lige bortset fra nærende, selvfølgelig. Men nu synes jeg nok, det er en hissig bemærkning at sige, at der ikke bliver gjort forskel. Det har jeg aldrig sagt. Jo. Og hvis jeg ikke har sagt det før, så vil jeg godt have lov at gentage det. Nu skal de ikke afbryde mig igen. Hvad behar? Ja, de står og siger, at jeg afbryder dem. Det er da aldrig nogensinde sagt. Erhard Jacobsen, de sagde... Nej, hvad sagde jeg? Ja, hvad sagde de? Ja, hvad sagde jeg? Ja, hvad sagde de? Ja, lad det være usagt her, menneske. Men de... Men... Nu må jeg bede dem om at holde dem lidt til emnet. De er jo kommet herind i aften for at synge for synge? Os. Ja. Synge? De må da roterende svippe bøtten, menneske. Synge? Ja. Hvad tror de, vi tabte sidste valg på? Jo, men... Okay, så stiller jeg dem det sidste spørgsmål. Er det rigtigt? Nej, det er ikke rigtigt. Jo, men er det sandt, de er blevet set med en malerbøtte?
gående omkring i den indre by i København og skrive på samtlige plankeværker der. Og nu citerer jeg. Eva Gredal og Måns Glistrup er kærester, ævbæv. Er det rigtigt? Ja, det er da meget muligt, de er kærester. Det skal jeg da i hvert fald ikke blande mig i. Det skal de heller ikke blande dem i, for det hører til privatlivets fred, ævbæv, bussemand, surtag i saftevand. Men det er da fuldstændig, det er da fuldkommen vanvittigt. Det må da være vanvittigt for at se og sidde og se på en seriøst arbejdende medarbejder inden for Danmarks Radio sidde og påstå, at jeg skulle have gjort noget i den stil. Det er da fuldkommen vanvittigt, som om jeg var en eller anden anarkistisk medlem af Venstre Socialisterne, eller hvad ved jeg. Desuden var det ikke en malerbøt, det var en spraydåse. Vi har endnu en gæst i studiet. Det er også en lidt politisk karakter. Det er sangeren V.C. Jørgensen, som skal synge en af sine egne kompositioner, akkompagneret af Delta, Kryds og Tværsband. Popmusikkens brøvl, der er jeg også et landmand. Jeg vender kører hele dagen lang. Jeg er født som vandmand. Min kostal, hvor køerne de danser, er isoleret med flamingo overalt. Jeg kort fortalt, det er den helt store mode. Min navn er Frede, men folk ind i byen kalder mig Frode. En dag var køerne gået hen og blevet sløje. De var blevet så frygteligt blege. Så jeg tog ind til byen og investerede i en kæmpemæssigt solleje. Min kostal, hvor køerne de danser, er isoleret med flamingo overalt. Jeg kort fortalt, de er ikke mere så døde. De var jeres i kør før, men nu er de røde. I øjeblikket har vi de herlige her i min kostald elskål. I vores nykobistiske og kosociale sammenhold. Og den dag køerne bliver blege, fordi gør de jo nok igen. Så tager jeg dem på en ferie til Kalifornien. Larme sådan, der bliver lavet en plade, det bliver optaget. Vi skulle ikke gerne gå hen og blive et dobbeltalbum, vel? Vi har en sidste gæst i studiet. Det vil sige, at vi har to gæster i studiet. Det er en ringer, en vinderparet af Danmarks Melodi Grand Prix i år. Og de kommer og synger den sang, som Kjeld Haik skrev til dem. De skal møde Dippe Dut-kamera og Tommy Tvebak. Har jeg gjort det igen? Jeg har lavet melodien. Åh ja, men jeg synger med. Det var der, hvor de kunne lide. Jamen, jeg har skrevet den helt for mig selv. Okay, men det er mig her, der gør den speciel. Desuden er teksten ikke din, for den er skrevet af Kjeld. Stjålet eller ej, på Tommy sang. Om den er fjollet eller ej, playbacken er i gang. Og en ting er givet, vi var
de bedste i Grand Prix med den I hører nu. You're my dreams come true, my one and only you. Hov, hvad var det? La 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 la, la la.